Det var en god oplevelse at starte op. Det var jo spændthed, det var jo forventningsglæde. Man bliver taget godt imod. Når man træder ind her, der er nogen, der tager imod med det samme. Og sørger for, at det er rart at være her. Man får en god intro til bibliotek, til de andre studerende, man er sammen med. Det var selvfølgelig også lidt nervøsitet i forhold til, at det var jo nye mennesker, man lærer at kende, et nyt rum, og hvordan ville hele den her læringssituation, hvordan det ville det være. Men frem for alt så helt klart forventningsglæde til at komme i gang med uddannelsen, som jeg jo brænder for. Så ret hurtigt synes jeg faktisk, at den nervøsitet, man lige kan have af, at jeg skal træde ind et nyt sted med nye mennesker, forsvandt af egentlig smil og varme fra de undervisere, vi skulle have. Jeg har i hvert fald lært rigtig meget inden for både hvordan ledelsesstil og organisationslære og selvfølgelig barneperspektiv omkring udsatte børn og unge. Jeg virkelig tager rigtig meget med ind i egen praksis også, hvordan er det, jeg kan få medarbejdere til at tage noget ejerskab ind i et projekt, som jeg sætter i gang. Det er virkelig givende. Det er noget, der gør, at jeg brænder endnu mere for den her uddannelse. Jeg kom jo herop, fordi jeg synes, at der, hvor jeg kom fra, kunne vi godt blive bedre til at arbejde sammen på tværs af sektorer og fagligheder. Så har jeg heldigvis fået en forståelse for, hvad de andre faggrupper arbejder med, hvad det er for en jura, der ligger til grund for deres måde at anskue tingene på, men også hvor der er muligheder i at kan mødes og blive mere klar på, hvad det er for en faglig ledelse, der skal udøves, for at vi kan komme i mål med noget af det. Altså det bedste ved at være en del af den her uddannelse, jamen det er, at jeg kan mærke, at jeg rent faktisk kan tage det teoretiske med ud i det praktiske, ud i det virkelige liv, ude i afdelingen, hvor jeg arbejder. Fordi der er sådan en tæt kobling mellem teori og praksis. Jeg vil give det råd til dem, der starter på en masteruddannelse her, at man vil investere sig selv, forstået på den måde, at man vil åbne op og spørge og bidrage med de oplevelser og erfaringer, man har fra sin egen hverdag, fra sine egne erfaringer, men også i forhold til noget af det litteratur, vi læser og det, vi hører, at man ikke sidder og putter sig, men faktisk får spurgt. Det giver i hvert fald, som jeg har oplevet, nogle rigtig gode diskussioner på sådan et hold, og det øger helt klart ens faglige forståelse. Så det at ville være villig til at investere sig selv, det vil være et godt råd. Så får man meget med tilbage.